Nej, det er bedre, jeg er bager damen. Okay, jeg, fordi så det der bliver racistisk. Hej, men ja, vi sender Køkkenklubben live fra Ryomgård på skønne Djursland. Da vi kørte herover, der købte vi over Fyn. Ja, Fyn det er svært at undgå. Og de har også nogle rigtig gode romkugler. Vi kører forbi Nørre, hvad hedder det, Nørre Åby, hvor de har Danmarks bedste romkugler. Det hedder Nørre Åby. Nørre Åby, hvor de har de bedste romkugler. Du laver en meget, meget dårlig fynsdialekt. Undskyld, men det er du fordi, skal... de falder af Fynborg, ja, ikke? Ja, det handler om, du skal synge meget mere på det. Men du, der synes jeg ikke, din er helt spot on. Jo, det tror jeg da nok, den er. Ja. Men anyway, da vi købte derover for at købe Danmarks bedste romkugler, der havde de også måske Danmarks bedste brunsviger. Ja, der er stadigvæk lige den der lille fynske hjerneblødning, man skal kagecreme på. Det ved jeg ikke, om jeg er enig i. Jeg synes bare, det var ekstra snasket. Det var bare, da vi bestilte hos en meget, meget søde dame i en brusen, så sagde hun, hvis I ringer dagen inden, så kan I også få bacon på. Ja, og så vi er jo journalister, så vi tænkte straks, nå, er den populær? Og så sagde hun, nej. Jeg synes, vi skal lige lad os lave rollespillet. Vi kommer ind til... Hvem er jeg? Er jeg pigen? Du er bæredamen. Okay, ja. Jeg bærer jomfruen. Ja, og så starter du med at sige... Hvis jeg ringer dagen inden, så kan jeg også få bacon på. Nej, det er bedre, jeg bærer damen, tror okay, jeg. Okay, så det får der, jeg racistisk. Kling kong, hej hej, jeg skulle bære min brunsviger. Hvis I ringer dagen i forvejen, så kan I også få bacon på. Nå, og så spørger jeg som den der journalistiske Anja. Nå, er det populært? Nej. Havde vi ringet dagen i forvejen, så kunne vi have fået hvad som helst på den. Ja. Fordi jeg kan ikke se, hvorfor man skulle sige nej. Du har bare gjort din kunde. Havde jeg sagt, jeg kunne godt tænke mig, at du lagde 4 marinerede sild hen over kagecremen. Jeg tror, hun havde gjort det, for hun var meget kundemarinerede.